Hasmark Strand Camping er en både stor og meget moderne campingplads. Enhederne er store, og servicebygningerne er i en klasse for sig selv. Desuden er der både supermarked, restaurant og grillbar på campingpladsen. Hasmark Strand Camping ligger i et meget naturskønt område på Nordfyn, og både campingpladsen og egnen omkring den er et besøg værd, uanset om det er forår, sommer eller efterår. I det store indendørs badeland er der bassiner til både store og små. Vandrutsjebaner og spapools. Også i det flotte udendørs vandland er der flere bassiner, rutsjebaner, solstole og motionsområde. Valhalla er campingpladsens samlingssted for børn og voksne. Her er underholdning med levende musik, karaoke, banko og mange andre aktiviteter. Stranden ligger meget tæt på campingpladsen. Det er en af Fyns bedste badestrande, og her kan man både bade og gå ture. Hasmark Strand Camping har meget at tilbyde, både forår, sommer og efterår. Her er der plads til, at både børn og voksne kan have en rigtig god